Yeah. Okay. For mig så urban exploration lige nøjagtigt det her. Det er at komme op til nogle steder her og tage billederne, men lige så meget at give sig tid til at sidde og nyde udsigten eller det man nu er ude og gå på opdagelse på eller i. Det kan jo være alting. Det kan være gamle forladte ting. Det kan være en industri. Det kan være byggepladser, kraner, så videre. Det er urbane miljø, som for mig er det fede. Gå på opdagelse i byen og nyde en udsigt som den her en fredag aften i København.